I røg i finalen. Ja, ja. Hvordan var det så? Det var sjovt, det var en god oplevelse. Altså oplevelsen var rigtig fed at komme derind på stadion ja. Og spille det på en god bane. Ja, være i fjernsynet. Det var ikke noget, man tror. Ja, det var underligt, at man kunne se sig selv spille ja. Derefter. Men det er en fed oplevelse. Og så mange skidt. Ja. Også selvom I tabte. Ja, ja. Altså oplevelsen i sig selv var bare... Selvfølgelig var det ærligt, at vi spillede sådan en dårlig kamp lige i finalen, men... Jamen, jeg så den i fjernsynet. Jeg synes, det spillede godt. Vi har haft bedre kampe. Vi fik det på vores spil, så vi ikke fik gang i vores eget. Okay. Jeg kan så fortælle jer, at dem, der vandt, de er røget ud. Sådan. Ja, det var vi også lidt overrasket over. Ja. Kan I gå igen til finalen? Vi har et rimelig nyt hold i år. Altså, der er mange nye med. Ja. Men vi har jo ikke prøvet at spille sammen før, men vi håber på det. Vi synes, det går meget godt her til den første halvleg. Ja. Og Mathilde, du har scoret 2 mål. Ja. Hvem var topscorer sidste år? Det var... Er det Sofie? Hvad med dig, AC? Spiller du for landsholdet? Nej, det gør jeg. Er du tæt på, eller hvad? Altså, det er i hvert fald det, jeg går efter, ikke? Ja. Jeg hører, at du har skiftet til B93. Ja. Hvordan går det der? Det går fint, synes jeg. Ja. Det er meget sjovt at blive på arbejdsplanen. Det er et træningspas, og piger, der vil det rigtig meget, så det synes jeg er rigtig fedt. Okay. Men det er ikke som at sige, at man tager en kamp ad gangen. Nu skal I lige vinde den her først, ikke? Ja. Der står 2-0 til jer. Nå, står der 3-0, ja. Så er det lige scoret nu? Jamen, det skal jeg også. Nå, okay. Jamen, held og lykke med det. Tak. Hej, hej.